I kamp om andenpladsen i Superligaen, når Brøndby møder Lyngby. Brøndby kan jo nærmest punktere det her slutspil, i hvert fald i forhold til sølvmedaljerne. Hvis de vinder, så skaber de et stort hul ned til 3'erne, uanset hvordan det går med Midtjylland over i Herning. Så for Lyngby er der jo relativt meget at spille, hvis de gerne vil have lidt mere spil for end bare tredjepladsen i slutspillet. Ja, helt sikkert. Og Lyngby, det har jo været imponerende, hvad de har formået vandt også over Brøndby i den omvendte 1-0. Klassisk Lyngby-resultat i den her sæson, og det er ment meget positivt. Nu er slutspillet så sikret for Lyngby, og det er dybt imponerende. Derfor så det er ikke sådan, at jeg tror, de falder sammen, eller det er slet ikke noget i den retning. Det vil han heller ikke tillade, det tror jeg heller ikke på nogen som helst måde. Jeg tipper alligevel lidt til Brøndby her. De er trods alt, de er på hjemmebane. Jeg ved godt, de tabte til Nordsjælland, men af samme årsag, så må der også være en voldsom revanchelyst, som du også siger, de kan virkelig skabe sig selv et sølvvakuum, hvor det næsten ikke kan gå hverken galt den ene eller den anden vej. Så jeg, rent et tal vælger jeg at gå med i den her, men det skal nok blive tæt. Er der, hvor de har haft problemer på hjemmebane og smidt point mod de der hold, der er blandt de bedste i ligaen til at pakke sig? Der har været 4 mål i Lyngbys 4 Superliga-kampe her i 2017. Ja, alt i alt. Så de er forholdsvis formidable til at pakke sig, ikke? Jeg går efter en Jeppe Kjær-scoring. Jeg tror, Lyngby kommer med så meget selvtillid, så de vil også tro, at de kan få noget med at få Brøndby Stadion. Jeppe Kjær, han har stået for 9 sæsonscoringer. 6 af dem har været på udebane. Og så scorede han også i den omvendte 1-0 over Brøndby. 4,20. Og det vil formentlig være kontrachancer, der bliver flest af til Lyngby. Jamen jeg tror, jeg hopper på den der målstatistik. 4 mål, som sagt, i Lyngbys 4 kampe i år. Jeg tror, det bliver under 2,5 mål på Brøndby Stadion. Jeg tror også, de formår at holde Brøndby nede i målscorerstatistik. Så kan det godt være, at Jeppe Kjær får lavet en enkelt, så må det blive 1-1 eller 1-0. Så får vi i hvert fald alle sammen ret på den konto.